Hej med dig, som tiden dog går. Ikke til at forstå, at der snart er gået endnu et år, og vi skal snart til at fejre jul og nytår igen. Personligt er jeg glad for, at advents- og juletiden fejres på den mørkeste tid på året, i det jeg som et udpræget sommermenneske trods alt får noget at glædes over i den kolde vinter. Masser af hyggebelysning i bybilledet, juleaften med hjertevarme i den lille familieskød, traditionsrig julemad, gaver og meget andet. Tidsmæssigt ligger placeringen af den kristne jul cirka på det tidspunkt, hvor man i Norden oprindeligt fejrede lysets langsomme tilbagevenden ved vintersolhvervsfesten den 21. december, der er den korteste dag på året. Man tændte bål, spiste, drak, dansede, skabte relationer på tværs af familier, ja, måske udvekslede man gaver, hvem ved. Det med at fejre lysets komme og sætte fokus på det positive, som lyset gør for krop og sind, har i mange år været naturligt for mig. Og jeg fejrer vintersolhvervet med en noget speciel tradition. På årets korteste dag tager jeg ud i naturen, og muligt gerne til stranden, og skifter mine tykke vinterstøvler ud med bare tæer i de ældste og tyndeste sommersandaler, jeg har. Så går jeg en kort tur, løfter mine hænder mod himlen, i længsel efter, og forvisning om, at lyset, sommeren og naturens pragt igen er hos os om et halvt år. Vi kan dog ikke tale om lyset uden også at nævne mørket, både det fysiske og mentale mørke, vi mennesker oplever. At leve med lys og mørke er livets grundlæggende præmisser. Specielt op til jul er der mange familier, der i relationen med hinanden oplever det negative mørke, måske i form af stress, jag, forventningspres, jalousi, fremtidstanker, bekymringer med mere. Ved dog, at du, uanset hvem du er og hvor du befinder dig i livet, hvad du har af erfaringer i livets rygsæk, er en enestående og værdifuldt menneske. Designeren og kogebogsforfatteren Mary Dunbar har sagt, at vi er alle talentfulde på en unik og vigtig måde. Det er vores privilegium og eventyr at opdage vores eget specielle lys. Vi er unikke, som vi er. Igennem de senere år er den kinesiske figur af yin og yang blevet en hjælp til større erkendelse og forståelse af livet for mig. Balancen mellem lys og mørke. Ligesom vi ikke kan leve uden lys, kan vi heller ikke uden mørke. Men lyset foretrækkes altid mere end mørket. Mørket skræmmer os. I mødet med det mister vi orienteringssansen, både reelt og i overført betydning. Mørket er dog ikke altid negativt. I nattens mørke, når vi sover og ligger fuldstændig stille, og er så tæt på døden, ligesom levende væsener kan komme, der regenereres vores celler, og der skabes nye kræfter til den kommende dag. Konklusionen må altså være, mørket er også positivt. Tænk over det. På den anden side af en livskrise, som jo mange mennesker har haft, har mørket ofte forandret os. Ikke negativt, det afhænger af øjnene, der ser, men gjort os til mere helstøbte mennesker, der er mere modstandsdygtige over for næste bølge af mørke, der venter os i fremtiden. Tilbage til lyset.
Hvad er definitionen på lys? Det afhænger af, hvem man spørger. En fysiker vil sige, lys er elektromagnetisk stråling. En præst vil måske sige, lys er åndelig vejledning for det søgende menneske. Og det er jo nok rigtigt begge dele. Min definition er mere enkel. Lys er alt det, der gør os glade, godt og tilpasse. Det er min opfordring til dig, at du i denne juletid må være med til at skabe dette lys i blandt dine relationer, om du har få eller mange. Specielt juleaften kan der måske være familiemedlemmer, der har brug for dit lys i form af omsorg og nærvær. Den amerikanske talkshow-vært Ellen DeGeneres jokede en gang lidt med et bibelcitat om skabelsen af lys. I begyndelsen var der ingenting. Gud sagde, der skal være lys, og der blev lys. Der var stadig ikke ingenting, men nu kunne man i det mindste se det hele meget bedre. Lad ikke dit lys være noget diffust og udefinerbart, men noget konkret, der skaber liv og glæde omkring dig. Husk dog, uanset hvem eller hvad du er, hvad du kan eller ikke kan, at den perle du er, så kostbar og kær, uendeligt meget værd. Med disse tanker vil jeg ønske dig, din familie og dem, der er vigtige for dig, en glædelig jul og et nyt år, hvor lyset vil fylde mere end mørket.